Hey guys, og velkommen til den her vlog. Jeg tænker, at jeg vil filme en weekend i mit liv, så jeg kommer til at filme den her weekend. Og i dag er det fredag den 30. august 2024. Min weekend er sådan semi allerede startet den her fredag, så jeg vil egentlig bare filme lidt, at hvad jeg render rundt og laver den her weekend. Jeg tror, det bliver en virkelig hyggelig weekend. Jeg skal blandt andet hjem til mine forældre i morgen, og jeg tror også, at jeg svinger forbi et loppemarked, og så skal jeg i år morgen til en fødselsdag. Så jeg tror virkelig, det bliver hyggeligt, så I kan bare følge med. Men lige nu, der er klokken. Jeg sov ret længe. Min kæreste og jeg, vi var oppe og se en film i går, og vi gik først i seng klokken 1, fordi vi så den der film. Den var faktisk rigtig god. Den hed Sleepers, og den er fra 1996. Og vi elsker film sådan derfra, for vi føler virkelig, det er gode film. Yes. Så klokken den er allerede blevet 20 minutter i 12. Shit. Jeg skal i hvert fald lige have lavet mig noget morgenmad. Og så i dag, fredag, der er planen den, at jeg klokken 17 skal til et event, som Emilie Britting faktisk afholder. Så det skal jeg, og indtil da, der skal jeg bare hygge, og jeg vil gerne poste noget af mit tøj på Thais, fordi jeg skal sælge ud. Så ja, lad os egentlig bare komme i gang med dagen. Så har jeg lige fået lavet mig lidt morgenmad. Det bliver bare til det sædvanlige. Blødkogt æg og en ristet bolle med mørk pålægchokolade. Derudover så hører jeg Tænk på. Det er en podcast, som Katrine Fisker og hendes gode veninde Franciska, de laver, og jeg elsker den. De udkommer med nyt afsnit hver fredag, og jeg har seriøst set hver fredag, og i dag så jeg, at de havde deres 30. afsnit. Så i 30 uger har jeg lyttet til deres episode. Godt gået, Teresa. I går, der var det mega godt vejr. Det var sådan 26 grader eller sådan noget der, så jeg havde en virkelig hyggedag. Og så var jeg lige på Strøget, hvor jeg var inde i Weekday, og der fandt jeg tre ting, som jeg blev fuldstændig forelsket i. Nu vil jeg lige vise jer det. Så det første, det er de her cargo pants-agtige i sådan mørkebrun. De er mega nice, synes jeg. Dem tog jeg i en størrelse large. Tada! Også fordi jeg manglede virkelig sådan nogle. Det var faktisk lidt sjovt, fordi jeg var sammen med Katrine, og så står vi inde i butikken, og så siger jeg sådan, jeg mangler virkelig sådan nogle mørkebrune, ikke jeans, men heller ikke sådan bløde suitpants midt imellem. Så ser hun sådan nogle bomuldsbukser. Der hænger nogen lige derovre, og så var jeg sådan, what? Og det var vitterligt lige præcis nogen her, jeg havde tænkt over. Derudover så fandt jeg den her vest, som jeg bare synes er så flot. Jeg føler virkelig, det er sådan en flot efterårsoutfit, nu hvor vi går ind i efteråret. Og den her, den valgte jeg i en størrelse extra small. Igen, prøv at overveje størrelserne. Altså, large, extra small. Og så manglede jeg virkelig sådan en zip-up hoodie-agtig. Så den fandt jeg også, og den her, den har jeg i en størrelse small. Og den er også bare virkelig sej, synes jeg. Jeg synes, den fitter ret nice. Så ja, det fik jeg lige købt. Nu kommer der lige et lille haul, fordi jeg var også lige forbi MAC. Der købte jeg en blush, som jeg rigtig gerne i lang tid gerne ville prøve. Og det er den, der hedder Copper Tone. Det er den her, og den har sådan en farve, der skulle virkelig give en pæn solglød. Som om du har været ude i solen og får sol. Så det er den her, den glæder mig til at prøve. Og derudover så købte jeg også den mega populære lip liner i farven World. Den er bare så flot, og jeg tror virkelig lige, det er min farve. Og så er lip liners fra MAC bare mega gode. Så den fik jeg også lige købt. Så det er jeg glad for, og det var faktisk fordi, at jeg havde i lørdags været på loppemarkedet. Jeg havde været på Falconer Vintage Market. Og så fik jeg solgt for sådan lidt over 4.000 kroner. Så det er sådan shoppepenge-agtigt. Så det var virkelig nice. Og i går fik jeg faktisk også en pakke fra Zalando. Jeg havde den lige. Det er fordi, jeg har ikke nogen håndboldsko lige pt. Jeg har kun løbesko. Og det er bare ikke det samme at spille håndbold i løbesko. Jeg kan ikke forklare, der er bare en stor forskel. I løbesko, så kan der godt være sådan plads til foden, men håndboldsko, så skal den være sådan meget fast til foden-agtig. Så jeg fik købt nogle fra Asics, og jeg føler, de var ret seje. De har alle mulige farver og modeller, men jeg fik købt den her. Så ja, den glæder mig rigtig meget til at starte sæsonen i. Vi starter allerede kampsæsonen her i september, så det glæder jeg mig til. Nu skal vi lige se, om jeg kan passe dem. Det burde jeg kunne. Ja, ja. Så altså 40. Ej, hvor godt, det har virkelig mange luft. Det var simpelthen, fordi de andre, jeg havde, de var 4 år gamle, så jeg følte bare, at jeg havde bare brugt dem op. Jeg følte ikke, der var sådan en fjeder tilbage i skoene heller. Sådan, det var bare helt bad. Så jeg havde brug for nogle nye. Alt det, som jeg ikke solgte på loppemarkedet, har jeg lige taget ud her på gulvet og lagt i forskellige kategorier. Fordi at jeg tænker, at det skal op på min size. Og jeg tænker bare, at jeg vil gøre det nu, fordi så er det gjort. Så nu går jeg lige i mode, beast mode, for at få taget en masse billeder af det her tøj og få postet det på size. Okay, næsten 2 timer senere. Det tager sygt lang tid, sådan noget her. Jeg har fået taget billeder af alt træningstøj og alle overdele, så nu mangler jeg kun kjoler og bluser og nederdele. Men fordi klokken den er blevet 20 minutter i 3, så tænker jeg lige, at jeg vil få mig noget frokost. By the way, den bedste baby t-shirt fra Dude 22. Ny kollektion ude på onsdag kl. 19.
Jeg skal have mig noget rugbrød. Det her er sådan mit yndlingsrugbrød, det der skovmand fra Schulstad. Og så kan jeg godt lide at lave en rugbrødsmad med den her spejepølse. Det er den her, man kan få den i Netto. Den smager seriøst virkelig godt. Og så med lidt rødløg ovenpå. Og så kan jeg også godt lide en mad med det her kylling og bacon salat. Så? Det smager altså godt. Frokost indtaget, så nu kører vi egentlig bare videre. Jeg vil gerne være færdig med det her, inden jeg skal til event kl. 17. Så det her skal jeg tage billeder af nu. Nu skal jeg lægge lidt makeup. Klokken den er 6 minutter over 4. Jeg skal være til det der event kl. 17. Jeg har lige bølget mit hår lidt, bare lige så der lidt sket noget. Nå, men jeg fik taget en masse billeder til min sellout, så det var virkelig, virkelig rart. Jeg mangler stadig alle mine kjoler. Og så skal jeg lige gå igennem det tøj, jeg allerede har inde i mit tøjskab. Så tror jeg faktisk også, at jeg har en kuffert med tøj. Så alt det skal jeg lige gå igennem. Det er sådan et ret stort projekt, sådan noget der. Men jeg tror, hvis man bare gør det sådan lidt af gangen de her dage, så skal det nok gå. Hvis det er, kan I i hvert fald tjekke mig ud på Thais. Jeg fik postet helt vildt mange ting. Altså prøv lige at overveje. Alt det her har jeg taget bedre i dag. Men det tager bare lang tid, sådan noget så. Men jeg vil lige få lagt på sådan en lidt let hverdags makeup. Og det der event, jeg skal til, det er sådan et event, som Emilie holder sammen med et smykkebrand, det er jeg ret sikker på, det hedder. Det hedder Me and My Box. Men det er vist noget med, at du kan lave din egen smykker med sådan perler og sådan noget. Sådan noget lidt DIY-agtigt. Så eventet er sådan food and DIY, så vi får også noget mad derhenne. Jeg ved også, at Olivia Brænding kommer, så det bliver også virkelig, virkelig hyggeligt. Så jeg vil lige få lagt min makeup færdig, og så vender jeg tilbage. Jeg tænkte lige, at jeg ville prøve min nye blush, Copper Tone. Jeg har set den her på TikTok, og den ser så god ud. Det er vist noget med, at man ligesom skulle tage den hele vejen her. Nu prøver vi. Og op i panden. Ja, ja, ja. Jeg kan godt se, hvad de mener. Sådan lidt sun-kissed. Meget pænt. Og nu hvor vi er her, så vil jeg også lige prøve min nye lip liner. By the way, Ole Henriksen er kommet ud med sådan nogle her. De hedder Po Preserve Peptide Lip Treatment. Det er i hvert fald dem her, og jeg har lidt et par stykker af dem. Jeg har i creme brulee, i chokolade og i, hvad er det her? Det er bare der sådan normale. Og så har jeg så strawberry, og de dufter seriøst. Altså den her, ikke? Creme brulee, den dufter af slik. Den dufter sådan af vanilje og karamel. Mmm, mums. Nå, så når jeg skal lave min læber, så kan jeg godt lide først at bruge den her. De er seriøst silkebløde, og det er så pænt. Der er sådan lidt farve i dem, men slet ikke meget. Og ens læber bliver seriøst så bløde af dem. Altså, det er helt vildt. Så vil jeg lige bruge min nye lip liner, Whirl. Jeg tror lige, det er min farve, det her. Og så har jeg fundet den her læbestift fra MAC. Den hedder Hug Me, altså kram mig. Og den er seriøst så flot. Så det her, det er vitterligt min nye lip combo. Så får man virkelig flotte læber. Så ja, nu vil jeg bare lige få lavet mine øjenbryn og få lidt mascara på. Og så er jeg faktisk færdig. Så jeg har fundet det outfit, som jeg tænker, at jeg tager på i aften. Outfit check. Baby T er som sagt fra Duo 22. Og bukserne her, det er sådan nogle cargo parachute pants-agtige fra Naked. Jeg var faktisk lige ved at sælge dem. Det kan også godt være, at jeg gør det, men jeg synes bare, de var lidt seje, så dem tog jeg faktisk lige på. Så har jeg lige parret med min Nike Shox. Sygt seje sko. Så har jeg lige taget en denim jakke på. Jeg har faktisk ikke haft den her på i vildt lang tid. Den er fra Another Stories. Og så min lille skuldertaske, som er købt vintage på loppemarkedet for 70 kroner. Så det er virkelig luksus. Og jeg skal lige have noget skrald med ned. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal komme ned på cyklen og få cyklet mod Gammel Kongevej. Usually I don't post. Post, but I want the world to know. Time to pull the drop tops out. Summer nights, it's a vibe, yeah. We've been keeping it in the house. Netflix and chillin', a GDM in, yeah. Didn't wanna share my love till I found someone I'm sure. Så? Hej, søde mennesker på BNA. Ej, jeg ved ikke, om jeg fejler. Vi krydser. Ja, ja. Vi ser det hver fredag. Det er fordi, at Anna skal være med i min dans. Hvad sker der? Sindssygt. Jeg vil også. Det er min drøm. Ja, men jeg føler, det er mange drøm. Ja, det tror jeg. Så ja, hvordan har det været? Vi skal lige se dit smykke. Mit smykke. Det er den her halskade. Er den ikke flot? Jo, meget. Og din er fandme også flot. Tak, tak. Jeg har lavet den her. Så flot. Og Emilie. Hej. Hej, du er sgu også smart. Og vi skal se, hvad du har lavet. Wow. Den er sød og lidt dooding. Den er godt cute til den her trøje, det er helt vildt. Ja, så meget. De er lidt tørre. Ja, det er fucking wow. Cute. Emilie. Ja. Hvordan er det gået i dag? Ej, det går så godt. Det er godt. Har I hygget jer? Ja, det går godt, hvis I har hygget jer. Vi har hygget jer. Ej, Klokken den er lidt i 8 nu, og eventet er slut, så nu går jeg lige med nogle af dem, der var med til eventet. Vi kan gerne lige hen og få en drink. Vi prøvede lige at gå hen på noget, der hedder Jojo's, som ligger her på Vesterbro. Men der var mega mange mennesker åbenbart, så vi kunne ikke rigtig få plads. Så nu prøver vi at gå lidt videre ned mod Vesterbros Torv, og så ser vi lige, om vi kan få en lille drink et sted der. Fuck, det larmer. Så det er os, der går her. Hej,
Hej og velkommen til Mille Snak. Hej, jeg står. Det jeg ved ikke om hendes kanal er 18 plus. Det klipper du lige ud, Louise. Der sad og jappede, og bare det jeg sagde. Jeg ville også lige have drillet, at de her to over en gang tilbød Emilie, at vi kunne sætte os ind på Café Vivaldi. Den der ved magasin udenfor, fordi den er hyggelig. Vivaldi. Men det var bare, at Jimmy jo en forespørgsel. Eller det var en idé. Ja, det var en idé ud af idé. Så vi har sat os på The Goat, og vi skal alle sammen have en gin has. Ja, der skal være rigtig meget has i. Klokken den er blevet 9:30, og jeg er lige kommet hjem, så jeg har tændt stearinlysene inde i min stue. Og så tror jeg bare, at min kæreste og jeg, vi skal hyggeligt og se lidt noget Vikings. Så ja, jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige tak for i dag, og så ses vi jo igen i morgen, når det bliver lørdag. Godnat! Godmorgen, guys. Så bliver det sgu lørdag. Klokken den er 9:20. Mit vækkeur ringer for første gang 8:45. Så det er lidt over en halv time siden. Det var sgu lidt svært at stå op. Ja, min kæreste sover også stadigvæk. Men nu skal I høre planen for i dag. Fordi i dag, der er det lørdag den 31. august. Det er vildt sidste sommerdag i dag. Fuck. Ej, jeg føler, jeg har en god hårdag i dag. Det er bare sådan, det er mega blødt, og jeg har ikke fået en underlig skilning hen over natten. Kender I det? Og så vågner man, så har man sådan en skilning, der bare sådan helt fucked up, og tænker, hvad foregår der? Det er bare sådan mega blødt. Altså, hvis I kunne mærke det, Jeg har som sagt lige stået op, og planen er den. Først så cykler jeg ud til Falconer Loppemarked. Det starter nemlig klokken 10, men jeg vil ikke være der til åbning. Og i dag har jeg set, at de har bolle med ost derude, så jeg tænker bare, at jeg ikke spiser morgenmad herhjemme, så tager jeg sgu bolle med ost derude. Og så klokken 11, der starter der et loppemarked på Vesterbrogade. Og jeg er lidt i tvivl om, hvad det er, men jeg så bare, at Katrine Regnbue, som reklamerede for det, og så tænkte jeg, hvad? Det kan jeg lige så godt tage på vej hjem. Men inden da der mødes lige med Maja, fordi Majas skrev lige til mig lige der, hvor vågnet og spurgte sådan, hvad jeg lavede i dag. Så var jeg bare sådan, du kan da bare tage med på loppejagt. Starten af den her dag bliver meget loppe, men jeg elsker det. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er hyggeligt. Så må jeg lige se, hvad der skal ske. Men i aften ved jeg, at Skjold og jeg, vi skal til mine forældre og grille og hygge lidt. Og så kommer min papbror Alfred også. Og så jeg lige hoppet i mit nattøj. Rigtig hyggeligt, lækkert at have på. Men jeg skal lige have lagt mig noget makeup og hoppet i mit outfit. Så det vil jeg lige få gjort. Klokken er blevet 10 minutter i 10 nu, og I skal lige se mit outfit. Jeg har taget det der på, som jeg købte i weekday. Bukserne er lidt for store, hvilket er lidt irriterende, så nu har jeg lige taget et bælte i, selvom jeg vil helst ikke have bælte i. Men er det ikke sådan, kan man ikke få den taget til skrædderen, og så lige få dem syet lidt ind? Jeg har aldrig prøvet sådan noget, så det ved jeg faktisk ikke. Men ej, jeg føler, det her outfit ser virkelig sejt ud. Så vesten og bukserne er jo for weekday, og så har jeg taget mine Birkenstocks på til det her, fordi det føler jeg, det var lidt meget flot. Og så tænker jeg, at jeg tager mine butikker på, og så er vi klar. Det her er virkelig flot, synes jeg. Så nu synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe ned på min cykel, så jeg kan komme afsted til Falconer Vintage Market. Vi ses. Jeg har købt to ting. Nu skal I se, hvad jeg købte. Vi er lige inde i skuret. Men jeg købte nogle shorts fra Zara, fordi jeg skal til Bologna. Så har jeg købt Liverpool trøje. Det synes jeg var virkelig sejt. Så ja. Ej, så hvad fruerburger? Jamen, den vælte jo. Ja, undskyld, prøv igen. Liverpool trøje og shorts. Så har jeg lige Bologna outfit. Ja, men hvor er du verdens grimmeste på? Værsgo. Vi skal jo videre. Ja, nu skal vi ud og kigge videre. Hvordan føler du, det går i dag? Jeg føler, det går rigtig godt. Mig og Lu havde begge stands. Ja, det havde vi. Det og gik det også rigtig godt. Mm, og vejret er godt. Mm. Vi er glade, at vi kunne ligge hernede. No. Sødhund. Så, og der er gang i bollebæksen her. Bollebæk. Bolle med ost. Ej, hvor lækkert. Jeg har allerede købt to af dem der. Har du? Ja. Nå, nu har jeg været på Falco. Det er lige her. Jeg har lige set min cykel her. Jeg fik købt de der to ting, som jeg viste jer. Og nu vil jeg cykle til Vesterbrogade 66, hvor der også er et loppemarked, og der vil jeg så mødes med Maja. Så der vil jeg bare tage hen nu. Så er klokken blevet 11:50, og hej. Maja, the OG, er med i dag. Nu er vi på det tredje loppemarked, og det er inde i en hyggelig gård. Så vi skal bare kigge lidt rundt. Yeah. Og du fik købt nogle sko til din kæreste. Mm-hmm. Sådan. Kæmpe. Og nogle mega flotte sko. Dem skal du altså lige vise. Nej.
Og de går cirka hertil. Ja, de er virkelig seje. Virkelig gode. Og jeg frøs også lidt på fødderne. Ja, det var godt. Nu kigger vi rundt. Så er jeg lige kommet hjem. Jeg har lige stillet min cykel. Og jeg købte lige lidt frokost på vej hjem. Så jeg cyklede lige hen til et pizzeria, der hedder La Foretta, som ligger på Istedgade. Mums. Man kan købe sådan nogle lækre pizza-klapsamler. Så det har jeg lige købt en til hver af mig og min kæreste. Så vil jeg lige gå op og surprise ham med noget lækker frokost. Okay. Så nu er jeg kommet hjem til Skjolde. Kan jeg lige vinke? Og han blev glad for pizza slice. Og jeg har også hentet kolde cola zeros fra køleskabet. Så nu skal vi have lækker frokost date og se noget Vikings. Men du skal se, hvad jeg har købt. Okay. Det er fodboldtrøje. Ja, det kan jeg godt se. Kan du godt se, hvilket brand? Ja. Eller hold? Det er Liverpool. Ja, og hvem er det, der er til Liverpool? Det er din familie. Ja. Er den til Alfred eller til dig? Det er til mig. Og så købte jeg nogle shorts til Bologna. De er søde. Er det ikke cute? Nej. Fordi de er ikke sådan, de er ikke de der lange, men de er heller ikke korte, og så kan jeg godt lide de sådan off-white. Jeg kan godt lide. Det var det, jeg købte. Jeg føler, den er lidt sej. Og ved du, hvem jeg købte den af? Ja. Jeppe, som er fotograf på Duo. Nå, som sjovt. Bare havde en stand derude. Genial. Nu er du mad til. Og Vikings. Mus. Du er så sød. Du er flot. Jeg er sky nu. Ja, nu bliver jeg ingeniør. Ikke mere. Det er nok kamera. Farvel. Nu er klokken blevet 10 minutter i 5. Vi skal hjem til mine forældre nu og grille og have lækker mad. Og min mor, du er hurtig, skat. Min mor sendte mig en snap af, hun har bagt en drømmekage. Mega lækkert. Og her er krigeren. Ja, min mormor synes, at det her det så meget farligt ud, men han er sgu god til det. Så don't worry. Så vi skal bare ned til bilen, og det er mig, der skal køre. Kom nu, skynd. Det er fordi, den lige er blevet slået, så det skal vi tænke på. Okay. Du sætter den i bak. Du går. Der. Så er vi på vej. Vil du overtage blot? Så. Og hvorfor kører du ikke? Jeg har ikke mulighed for det i øjeblikket. Hvorfor? Han har blinklys på ham, ja. Der. Du mærker, han drejer lige ud. Drejer han lige ud? Hvad så nu? Du venter bare til, vi kører. Så er vi kørt hjem til mine forældre. Vi skal lige sidde i bilen i et minut, fordi at hvad? Fordi den har en turboladet motor, og det skal den bare. Det står heroppe. Det er lige fint, oh, ja. Og så må lige pause. Tada, så man skal lige lade den stå i et minut. Hvorfor er jeg aldrig oppe i andre biler? Jeg kan ikke snakke på det. Vi glæder os til drømmekage og god mad. Virkelig meget. Så er det, jeg styrer sted. Se, hvor lyst hår jeg faktisk har, Skjold. Det her er min naturlige hårfarve. Kan du rulle op? Og den har jeg kørt. Ja. Klokken den er blevet lige lidt over 10. Vi er kommet hjem fra mine forældre, det var rigtig hyggeligt. Så nu vil jeg bare gøre mig natteklar og gå i seng. Og så ses vi i morgen søndag. Godnat. Godmorgen, vennerne. Så bliver det søndag den 1. september 2024. Og klokken den 20:11. Jeg er lige kommet hjem for at handle. Gå ned en tur. Vi havde 3 poser pant med, og ingen af de her pantsteder virkede, så jeg endte i Rema. Hvor den heller ikke virker. Og så var det bare, det var lidt rude, fordi så jeg kan se, der står sådan en arbejdsmand henne ved pant. Og jeg tænker, åh nej. Så siger jeg, undskyld, virker den? Så siger han, nej, der går den ikke. Og prøv at spørge, jeg lukker i kassen. Så går jeg forbi en medarbejder, der er sådan voksen, så jeg tænker, okay, ham der, han ved noget, ikke? Så går jeg med min pant og siger, undskyld. Så siger han, op med kassen! Og så er jeg sådan her, hvad? For jeg bliver helt forvirret. Han ved ikke, hvad jeg vil spørge om. Så siger, kigger på mig sådan her, op med kassen! Og jeg tænker, så går jeg til kassen, så er sådan en rigtig ung medarbejder, og jeg tænker, han ved sgu da ikke noget. Så siger jeg, kan jeg pande min pant her? Fordi det ved jeg ikke, hvordan det vil gøre. Så siger han, ja, så følg med mig, så skulle jeg følge med ham. Ud hvor de havde en kæmpe pantpose, så skulle han stå og sige, 2 kroner, 4 kroner, 5 kroner, 6 kroner. Men vi fik pant for 65 kroner. Så det blev kun 174. Men jeg har fået strengt besked på, at jeg skulle købe. Vi skal lave nogle bolle med oster, så... Bolle med oster? Med skinko. Jeg har... er den færdig? Det passer perfekt. Jeg har købt sirestykker. Jeg ved, du elsker den her græskar.
kerneboller. Og så købte jeg det her til dig. Tak. Det smager danneminde. Så nu vil vi lige få lavet lidt morgenmad, og jeg har virkelig travlt, fordi jeg skulle have været til fødselsdag i Frederiksberg her om 20 minutter. Tror jeg, jeg kan nå det? Nej, for sov jeg over mig. Ja. Så jeg har virkelig travlt lige nu. Jeg skal finde affald og gøre noget ved det her. Så jeg skal lige skynde mig lidt. Så er der bolle og kaffe og bolle og ost. Den bedste. Jeg fik spist, så nu skal jeg bare lynhurtigt lægge min makeup, og så skal jeg bare cykle i Frederiksberg Have. De har skrevet ind i gruppen, at de har sat sig et sted, og klokken er 11:05, så jeg skal lige skæmpe mig lidt. Det er lidt pinligt at komme for sent, synes jeg. Har jeg overhovedet sagt, hvilken fødselsdag jeg skal til? Nå, men Kajsa, som har været med på kanalen her, hun holder fødselsdag for hendes veninder, og så kommer Katrina. Hun er også rigtig gode veninder med Kajsa, og så hendes andre veninder. De er nogle piger sådan fra Roskilde af. Så det er meget hyggeligt at have fået nogle nye bekendtskaber. Men i nat, eller sådan tidligt i morges, jeg vågnede 6:45, fordi jeg havde så meget tankemylder. Og så var jeg bare sådan, altså jeg var nødt til seriøst at tage min telefon og skrive noter ned. Jeg var bare virkelig nødt til at skrive sådan alle mine tanker ned, fordi ellers kunne jeg slet ikke falde i søvn igen. Og så har jeg det sådan der, når man så har gjort det, og så når man så falder i søvn igen, så falder man så dybt i søvn, og så sover jeg over mig. Så jeg stod først op lidt over 10, og hvis jeg skulle være til den her fødselsdag 11:00, og jeg skulle først handle, fordi vi havde ikke noget morgenmad hjemme. Og min kære Skjold, han kan jo så selvfølgelig ikke handle på grund af hans condition. Lige lidt bronzer, I kender. Men jeg har faktisk også glemt at fortælle jer om en uge præcis, næste søndag er det faktisk, der rejser jeg til Bologna sammen med Skjold og min mor og min mors mand Jakob og Alfred, min papsøn. Papsøn? What the fuck? Alfred, min papbror. Det bliver så hyggeligt, og jeg vil selvfølgelig vlogge derfra. Nu mangler jeg bare lige øjenbryn og lidt mascara, og så er jeg klar til at gå. Så er jeg klar. Så nu vil jeg bare cykle i Frederiksberg Have. Jeg kom hjem fra fødselsdag nu. Det var super hyggeligt. Det synes jeg altid er sådan nogle arrangementer i sådan en Frederiksberg Have på tæppe. Det er bare sådan, det er hyggeligt. Så vi hyggede rigtig meget, og jeg tog hjem for cirka 2 timer siden, og så har jeg bare lige været herhjemme og spist lidt frokost med min kæreste. Jeg har også lige fjernet min makeup, fordi jeg fik lige et lille mindre breakdown. Men det kan jo ske. Jeg er på toppen igen. Det er på onsdag, altså den 4. september kl. 19, at vores andet drop med Duo 22 kommer ud. Så jeg skal lige sige reklame her for eget brand. Det kommer ud hos Relevance, som er den side, det bliver forhandlet hos. Og jeg glæder mig sindssygt meget, så jeg vil bare lige hurtigt fortælle jer, hvilke items, der kommer ud. Altså hvilke items, der dropper. Jeg kan lige rykke mig lidt til siden her, og så kan vi lige sætte et overview ud af kollektionen, som I kan se her. Det første, som der kommer ud, som helt klart også er det, vi har fået allerbedst respons på, det er den her sådan strik off-shoulder bluse. Man kan vende den begge veje, som man vil have. Okay. Du er så sjov. Klarer du den, mus? Ja, godt. Nå, hvor kommer jeg fra? Det der var simpelthen for morsom. Okay. Det har været trøstet mig, når jeg får mental breakdowns. Okay, det er den her strik, og man kan vende den begge veje, og så er den lidt sådan off-shoulder-agtig. Den er super flot, fedt og virkelig godt og virkelig elegant. Jeg har bestilt en medium hjem. Jeg havde small på shootet, men jeg ville godt lige have den lidt større, faktisk. Så jeg kommer til at bestille en medium hjem, men så ved I det. Kommer lige en honey på krykker. Så udkommer vi også med et bælte, og den her gang, der er det samme bælte fra Drop It, men det er altså bare i stort. Så det bliver også virkelig flot, og hvis du godt kunne lide første bælte, så skal du da helt klart også lige investere i det her bælte. Ja, det er bare virkelig flot. Det har det her western look, og vi er helt vilde med det. Vi synes, det ser så sejt ud. Så har vi lavet en sort tanktop. Faktisk sidder jeg med den hvide lige nu, og den fitter altså så flot. Den har den her virkelig pæne udskæring. Den hvide kommer også ud på et tidspunkt. Ikke lige nu, men nu kommer der altså en sort tanktop ud. Den er synes så flot. Alle, der har set mig med den her, de er også sådan, ej, den sidder godt på dig, hvor den fra. Hvor jeg sådan, stay tuned. Så den kommer i hvert fald ud i sort, og det er bare sådan noget, lækkert materiale. You guys need it. Og derudover så kommer vi også ud med den her blonde off-shoulder trøje, som simpelthen er så flot. Katrine og jeg, vi kan godt lide at have den her top på i sort indenunder. Så man kan jo købe lidt begge ting for ligesom at fuldende det her look, som hvordan vi har det. Vi synes i hvert fald, det ser mega flot ud, og det er sådan en pæn top, altså til byen eller ud at spise eller et eller andet. Altså den er virkelig flot. Og toppen og den her blonde er jeg ret sikker på, at jeg har eller får i en størrelse small.
haul. Så har vi også lavet sådan en strik top. Den er i den her gule farve, og så er der sådan lidt glitter i den, så den er meget pæn. Den kommer jeg til at bestille hjem i en størrelse medium. Jeg havde en small på her på shootet, og den passer også fint, men jeg tror godt lige, jeg vil have den fittet lidt større. Den er vi også rigtig glade for. Og til sidst, så har vi også et par bukser med denne gang, og det er de her virkelig flotte cargo bukser. Det er Katrina, der har været med til at fitte dem, og de er bare blevet så gode. De er i sådan meget let materiale, og Katrina siger jo bare som sagt, at de er 10 ud af 10. Så har de den her lidt mørkegrå farve, og vi elsker også at style den med den her striktrøje, som vi jo også har lavet. Så ja, det er vores kollektion, og vi glæder os bare til, at det kommer ud, så husk lige at sætte en påmindelse i kalenderen. Det er nu på onsdag kl. 19, at vi dropper, og vi glæder os sindssygt meget. Der vil selvfølgelig også være links til det nede i beskrivelsesboksen, og så kan vi også altid købe vores første drop, som udkom her i juni. Og sagen er den, at klokken den er 4:15 nu. Min kæreste og jeg, vi skal et smut til svigerforældrene. Vi skal hjem til min kærestes far. Så vi har lige en køretur på en time. Og så skal vi bare op og have mega lækkert mad. De plejer at lave så dejligt mad. Min kærestes lillebror Storm er desværre på efterskole, så ham ser vi ikke øve. Og min lillebror hedder også Storm, så det er faktisk meget cute, at begge vores lillebrødre hedder Storm. Men vi skal derop og hygge, og det bliver hyggeligt. Nå, hello gutter. Jeg ved ikke lige, hvorfor lyset gør, at der kommer streger. Men klokken den er i hvert fald lige blevet 23, og vi vil gå i seng, og jeg vil også afslutte den her weekendsvlog, fordi det er jo søndag aften. Vi var hjemme hos Skjolds far, og vi fik julemad. I kan lige se det her, jeg sætter lige nogle klip ind. Det var smagt mega godt. Lidt lol at få and og brun sovs og kartofler i 1. september, men det kunne virkelig noget, så det var jeg virkelig glad for. Jeg spiste så meget, jeg blev virkelig mæt. Men jeg tror egentlig bare, at vi vil gå i seng, fordi morgen tidlig klokken 9, der skal jeg til frisør. Jeg skal lige have klippet lidt spidser. Med min healthy hair journey, så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv, hvad du hedder. Bare skriv dit navn vitterligt. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar, og så håber jeg selvfølgelig også, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Husk at abonnere og like. Hej!